naboskabsundersøgelse tager temperaturen på det sociale liv i en boligafdeling. Lige nu ser jeg i de breve, der skal sendes ud og deles rundt til alle vores beboere, som jo er brevene med naboskabsundersøgelsen. Alle beboere modtager et spørgeskema, og ved at svare på skemaet, giver de deres mening om boligområdet til kende. En børnekode. Mm-hmm. Der er en voksenkode. Og hvad er der så? Så er der en svarkuvert. Ja. Rangeret. Og så selve spørgeskemaet, som altså er voksen. Ja. Der er et spørgsmål. Det mest normale og billigste for afdelingen er selv at dele spørgeskemaerne ud. Posten skal ud! Vi er en 5-6 stykker, der får det rundt til beboerne. I skal bare sætte nogle krydser. Ja. Tak. Og der skal være lidt tid til at snakke med beboerne også, når man gør sådan noget her. Så dem, vi forhåbentlig støder ind i, dem skal vi have en lille snak med rundt omkring. Så det tager lidt tid. Vi har sat en dag af til det. Der er et spørgeskema med. Ja. Men man kan også godt svare på nettet, hvis man... Hvis I nu vil svare forskelligt. Ja. Så kan man svare begge to. Så er der sådan nogle koder med til nettet. Ja. Og en vejledning i, hvordan man gør. Ja. Så nogle af vores aktiviteter går simpelthen bare ud på at bringe folk sammen. Det er som regel med til at skabe et civilt samfund, som hænger bedre sammen. Hvor man passer lidt bedre på hinanden. Tak! Fra vi begynder at lave de første planlægningsmøder omkring det her, til vi står med en rapport i hånden, der går nok en 3-4 måneder for vores vedkommende. Så lang tid behøver det ikke at gå. Vi er et stort område, men altså i en lille afdeling vil man kunne gøre det her inden for 2-3 uger. I undersøgelsen bliver der spurgt til beboernes tilfredshed, trivsel, netværk og engagement, og til hvad de mener om afdelingens fysiske miljø. På den måde kan bestyrelsen komme i dialog med beboerne, og resultatet kan bruges i det fremtidige arbejde. Hvis man gør noget, så har man også indflydelse. Hvis man ikke gør noget, så har man ingen indflydelse. Om det bare er at udfylde et spørgeskema eller stemme, eller så gør man noget. Jeg synes, det er vigtigt at fokusere på et boligområde som Edas Vænge, som et positivt sted, og som har nogle andre ressourcer, end man har andre steder. Samtidig har man også nogle problemer, som man selvfølgelig er nødt til at forholde sig til, og man skal gøre alt, hvad man kan for at få løst. Jeg tror, at hvis man tager folk alvorligt, og det gør man, hvis man lytter til, hvad de svarer i sådan en undersøgelse her, og man omsætter det til konkret handling, at så har man større chancer for at lykkes med sit projekt og med at gøre Edas Vænge til et dybest eller til et bedre sted at være. Og det er dybest set det, som alle vel ønsker, uanset hvor man bor. Hvor kan det være, at I blev så nysgerrig? Det er jo for, at vi kan lave bedre vores boligområder. Ja, så skal vi jo vide, ja, men hvad man mener. De med adgang til internettet kan også besvare skemaet online. Her er der også mulighed for at svare på andre sprog end dansk. Når man sådan sidder og læser i det her skema, der begynder man ligesom at tænke over, jamen, hvordan er det i min boligområde? Er det sådan? Jamen, hvis det ikke er sådan, som der står, hvad kan jeg som beboer gøre bedre eller anderledes, for at vi kan være sammen? For dem, som ikke sådan kan læse det danske sprog eller skrive det, er der jo mulighed for, at de kan være med. Det er ikke sådan, at det bliver holdt udenfor. Så at alle er jo med i den undersøgelse. Jeg har været meget ivrig efter, at vi skulle få lavet den her naboskabsundersøgelse, fordi en ting er jo, hvad man hører. Folk de går jo tit med på en bølge, når der for eksempel har været noget negativt omtale om Kokkedal. Det har der jo været indimellem. Så bliver det ligesom den endegyldige sandhed, og så bliver det folk de taler og tænker ud fra. Og med en naboskabsundersøgelse, så kan man jo gå lidt dybere ind i det, og man kan få
måske nogle flere mennesker på banen til at fortælle, hvad de også oplever af positive ting, fordi jeg er sikker på, at der også er noget positivt. Man skal bare kunne få øje på det, og måske også lige spørge til det. Og det tror jeg, man kan via naboskabsundersøgelsen. Når beboerne har indsendt spørgeskemaet, skal hvert enkelt tastes ind. Skovring. Ofte taler om den almene sektor om fremtidssikring, så taler vi meget om bygninger. Hvordan ser vores boliger ud? Er de fremtidssikrede? Hvornår, hvor længe holder taget? Den her undersøgelse sætter fokus på de lidt mere bløde værdier. Hvordan har vi det med at bo i vores område? Og med det her redskab, der får vi nu muligheden for at måle, hvordan har folk det? Hvordan er naboskabet? Alle kan sådan set gennemføre undersøgelsen. Den er gratis. Den ligger på internettet på www.naboskabet.dk. Den kan både afdelingsbestyrelser og administrationer bruge. Det gælder om at have energien til at dele en masse spørgeskemaer ud og pakke dem og printe dem og kopiere dem og indhente svarene igen. Og så er der selvfølgelig en del energi i at taste ind, som vi nu gør her. Rådgivende sociologer har i samarbejde med Landsbyggefonden og KAB udarbejdet naboskabet som redskab. Og fordelen ved det er selvfølgelig, at lige så snart man har lavet sit eget boligområde, så kan man sammenligne det med alle andre boligafdelinger, der også har lavet undersøgelsen. Så kan man se, hvor man ligger. Og det er faktisk rigtig smart. Undersøgelsen giver beboerne mulighed for at sige, hvad de mener om deres afdeling. Også de mindste beboere. Det er både henvendt til børn og unge og til voksne i boligafdelingen. Og det synes jeg er rigtig godt, fordi at børn har ofte en helt anden opfattelse af, hvad der er godt ved deres boligområde og hvad der er dårligt i forhold til, hvordan forældrene eller de voksne i boligområdet har det. Når alle skemaerne er tastet, kan man lave en rapport og se det samlede resultat fra afdelingen. Der er et værktøj i resultatet af undersøgelsen i den rapport, der kommer ud, som er et trafiklys, altså rød, gul og grøn. Og det er et værktøj, der skal gøre det lidt nemmere at tyde svarene og tyde resultatet og se, hvor er der udfordringer. Store udfordringer vil typisk vise sig ved at være det røde signal. Og hvor går det rigtig godt? Og det er som regel der, hvor det så skulle lyse grønt. Det er sådan en meget pædagogisk og meget fin måde at gøre det her let forståeligt på. Men det er jo selvfølgelig også muligt at gå ned i svarene og ned i resultaterne og kigge sådan lidt nærmere efter. Den grønne farve viser andelen af positive svar, den gule farve de neutrale svar og den røde farve de negative svar. Selvom det er hårdt arbejde at uddele materialet, tale med beboere, indsamle og bagefter behandle al informationen, kan det godt betale sig at lave en naboskabsundersøgelse. En af de vigtigste opgaver for et boligselskab er at skabe gode rammer for et godt boligliv for vores beboere. Et godt boligliv er ikke bare fysisk gode boliger, men det er først og fremmest også et godt socialt liv og et godt naboskab. I mange af vores bebyggelser er der et rigtig godt socialt liv og gode venskaber mellem beboerne. Men det siger sig selv, at i mange af vores bebyggelser bor der mange forskellige typer mennesker, og det kan også godt skabe problemer med naboerne. Naboskabsundersøgelserne skal netop være med til at kortlægge nogle af de problemer og give boligselskaberne og bestyrelserne redskaber til at gøre det bedre. Og jeg vil godt sige, at et godt naboskab kommer ikke udefra, et godt naboskab kommer gennem beboerne. Når jeg læser, at i min boligområde er der så og så mange procent, der er trygge, eller der vil aflevere nøglen, eller sådan og sådan, ikke? Der vil jeg måske danne nogle tanker over det, som jeg læser, og sige, okay, jamen Sarah, du kan gøre noget for at gøre folk trygge.